Hvem sagde det? Nå, det er bare jer to. Du er langt bagud, jeg er på stress hver eneste dag, men vi skal have husleje nu. Jeg sagde jo, at I nok skal få den. Jeg skal bare have lidt tid, og så skal jeg... Goddag til dine investor. Se på hvad nu, det er mit navn, jeg snavser til at betale din husleje nu. Far, hvad laver du her? Jeg sender penge, du betaler ikke. Men jeg har lavet spillet slå på slik. Det er mine penge, tænk på min pension. Men se et sejtspil til en telefon. Vi er stadig ikke blevet betalt. Og jeg bliver skør, hvis der går noget galt. Det jeg vil ikke blive upåtalt. Samosa, jeg er skuffet frem fra alt. Samosa, se på alle de mennesker, du har holdt for nar. Og jeg ser det nu. Jeg har ikke været sød. Det må I virkelig undskylde. Virkelig, virkelig undskylde. Åh nej, åh nej, åh nej, hvad skal jeg gøre nu? Mit spil er næsten færdigt, men jeg skylder penge, jo. Til alle sammen, jeg betaler nu min gæld. Men til mit kære nye spil, jeg siger nu farvel. Stop en halv og hør Samosa, for vi tror ikke, du er game over. Min positiv attitude, det er jobbet din ven. For vi er Apple og Oni, Oni, Oni.